Det sydede og bruste, mens ilden flammede under gryden. Det var tællelysets vugge, og ud af den lune vugge gled lyset for fuldendt, helstøbt, skinnende hvidt og slankt. Det var dannet på en måde, som fik alle, der så det, til at tro, at det måtte give løvte om et lys og